Va vero, bello. Regin, gli applicare con l'ordito. Ah! Bebe, trac be, jeg skal gå sådan der. Hvorfor skal du gå der? Hvis du vil ikke gå sådan, så bliver det stiv, så bliver det om i morgen. Den er fin. Det vil blive hiv i morgen. Den er fin. Jeg mener det. Den er fin. 1, 2, 3, trak be. Trak be. Ej, seriøst, min skat, det er noget her. Den er fin, den er fin. Nej, Poli. Look at the color, or it turns violet now. You want to go to the doctor? Nu har du trykket. Åh, det gjorde vist ondt. Åh, hvad gjorde du der? Den er fin nu. Seriously, look at the color. Ja, den er fin, prøv at se. Den er fin. Ja, men look at the color. Den er fin. Den er bare øm. Er det her eller her? Ja. Ja. Det kan da sige mig, at du må gøre nu i... Ej, jeg skulle lige sige kravet i skålen. Hop. Ja, hop. Prøv nu op. Puh, sort her. Ah. Hvad tror du, hvad er? Sluk.